morgen fra Kongen af London. Morgen. Vi er kommet afsted i konebilen og har lige fået en gang mad med fra Randers fineste konerestaurant. Og vi er på vej til Odense for at tage til generalforsamling i aften af Danmark. Så det glæder vi os til. Ja, meget. Meget. Det er spændende. Jeg har ikke været med før, så spændende at se. Men det er for noget, og sjov nok at møde en masse andre Arsenal-fans. Måske møde nogle af vores lyttere også. Nå Emil, så er vi sgu ankommet til Odense. Vi har mødt også vores internetven, vores internetkæreste. Ja. Vi tager den her og kæft. Dalen, ham har vi fået chok over, hvor høj han er lige nu. Emil, eller Dalen, han er faktisk overrasket over, hvor høj du egentlig ser ud. For at se, hvad vi har talt dig ned til. Han forventede, han var lavere. Tak for det, Dalen. Tak for det. Tak for det. Kan I ind og konfirmere os? Kom. Ja, velkommen her til Nation Energy Park. Ja. Her er naturvenligt, derfor ingen skraldespand. Hvad er det egentlig for en kat, du går nu? Altså, han lige på igen, dit hår, det er helt... Selvfølgelig kongen af London, kæmpe. Ja, ved da. Prøv at se en legende. Thomas Helveg. Kanon kongen. Malte, hvordan var det at møde Jens Lehmann? Ja, stor oplevelse. Flot mand. Altså virkelig, virkelig flot mand. Så vi kan se, så busserne bag os her, de er ved at blive fyldt. Vi er glade for, at vi har taget bilerne. Så er det tak for i dag. Tak for i dag. Det var sgu dejligt at se jer. Det er lige måde. Det er lige måde. Tak til Odense Stadion. Tak til Jens. Og så ser vi frem til Northern Derby i morgen. Ja. Hvor Inge? Sej. Let's go Gunners. Vinder hvad? 1-0. 1-0. Tak fordi I fulgte med, og så husk at lytte til en god podcast på mandag, når vi forhåbentlig har vundet.